Endnu en gang velkommen til Johan Borups virtuelle køkken. Og i dag der har jeg tænkt mig at lave følgende retter sammen med jer. Og det er retter, som også er taget fra den kogebog, jeg viste jer i går. Hvad hedder det? Som hedder 5 ingredienser af Carsten Køster, kokken. Der er skribenten på det. Og den ene er en vintersalat, med man serverer på grillet brød. Og det vil sige, at man, så er der bagte rodfrugter og rosmarin og en blød ost. Og så er det således, at man kan jo altså opskrifter er altid vejledende. Så det vil så sige, at hvis man ikke kan lide blød ost, så kan man bruge feta. Og man kan også bruge en anden form for rodfrugter. Her har vi brugt, pastinak og gulerødder. Hvis I hellere vil have proboscillerod eller knoldselleri eller sådan, så kan man gøre det. Altså, prøv at se, hvad I har i jeres skuffer. Men altså, sådan, det er vejledende, så man kan altid ændre og skifte nogle af de der råvarer ud med det, I har derhjemme, så I sådan prøver at ramme det her. Så vi går i gang nu. Det næste ret, jeg vil lave, det er en, en pasta, og her bruger jeg pennepasta, fordi det er det, jeg har i min skuffe. Pennepasta så med en blomkålscreme, kalder han det. Mandler og persille og ristet brød. Og altså blomkålscremen, jeg vil sige, det er mere sådan en lidt rustik ristet, afristet blomkål, hvidløg, løg blanding, som man rister godt af, så det bliver mørt. Og ved siden af, så laver man så nogle brødkartoner af noget brød, som altså, nu skærer dem lidt grove. Og de bliver ristet sammen med, på en pande med olivenolie, eller olie. Og så sammen med hakkede mandler og, og persille. Så den der blanding, de bliver så blandet sammen til sidst med noget citron og så videre. Men det bliver beskrevet i selve opskriften. Så det er også bare at gå i gang med det her, og vi bruger parmesan over, og man kan også putte en tør gedeost, hvis man kan lide ost, ellers så lader man bare det være, og så kan man måske give dem nogle flere mandler, hvis man har lyst til det. Men vi går i gang med den. Velkommen.